Nu skal vi så passe på, at den ikke kommer til at... Ja, men jeg klipper den der. Hit med en saks. Også lige i det klummer, der er derhen. Det er kun lige, de kan nå over herinde, hva'? Jamen, det er det nok. Det er mere end en. Ja.